Hej og velkommen til den her video. I denne video der vil jeg vise jer, hvad det er, der sker med maden inde i vores krop. Kroppens fordøjelseskanal den er over 7 meter lang. Det starter fra mundhulen til spiserøret, ned i mavesækken, igennem tyndtarmen, for derefter at komme ud i tyktarmen, og til sidst kommer det ud af kroppen som afføring. Det første, der sker, når det er, at vi optager maden, det er, at vi tykker på maden i mundhulen for at få det i mindre stykker, mens vi blander det med spyt, som indeholder amylase, som er med til at nedbryde det stivelse, der er i maden. De små stykker, vi tykker maden i, gør det nemmere for kroppen at optage det energi, der er i maden. Og fra mundhulen ned igennem spiserøret til mavesækken, der bliver maden til sådan en grødelig masse, som bliver blandet rundt i nogle syrer, som f.eks. mavesyren, som også gør det nemmere for kroppen at optage maden. Fra mavesækken kommer det over i tyndtarmen, og her der bliver maden tilført nogle væsker, som er fra blandt andet leveren, galleblæren og bugspytkirtlen, som igen er med til at gøre, at det bliver nemmere at optage for kroppen. Og her er et eksempel på, hvor vi lige åbner lidt af tyndtarmen. Og her kan man så se, hvordan det er, at maden den bliver optaget i kroppen. Der kommer den her grødlige masse, og de små stykker af maden de ryger ind i vores blodbane, hvorefter at energien den så vil komme rundt i resten af kroppen. Fra tyndtarmen går den ud i tyktarmen, og her er der næsten ikke mere energi, den kan optage. Men der kommer væske ud af vores mad, som så bliver optaget i vores tyktarm. Desuden kommer der også rigtig mange bakterier ud i tyktarmen, og det er så med til at gøre, at når vi har været på toilet og kommer af med vores afføring, så er der rigtig mange bakterier i det. Og derfor så skal vi huske at vaske vores hænder for at undgå at smitte eller få sygdomme. Mange tak fordi I så med i denne video. Jeg håber du kunne bruge det til noget.